Velkommen til Inklusionsspillet. Mit navn er Lars Hoffmann, og jeg har udviklet Inklusionsspillet. Og det er udviklet til at skabe en rigtig god dialog omkring emnet inklusion. Det vil sige, hvordan får man alle til at blive en del af fællesskabet. Og få alle til at deltage i en rigtig god dialog, hvor alle kommer på banen, alle så at sige, hvad de mener, og en masse forskellige problemstillinger kan blive vendt på en involverende, sjov og anderledes måde. Og det sørger spillet for. Spillet foregår på en række spilleplader, hvor deltagerne rykker rundt mellem spillepladerne i løbet af spillet, så de hele tiden kommer i gruppen med nye personer. Og ved hver spilleplade bliver der sat en helt speciel dialog i gang med nogle særlige regler med en særlig vinkel på emnet inklusion, sådan at man bliver bombarderet fra alle vinkler med nye synspunkter, nye samtaleformer, nye måder at blive inspireret og inspirere hinanden til at arbejde med inklusion og sørge for, at man efter spillet går.